kommer simpelthen ikke noget kaffemøde den her uge, og det er fordi, at jeg er taget til USA med familien, og det betyder noget særligt. Når man endelig har ferie, så er det bare en knaldgod idé at få prioriteret familien, og ikke bare lige sådan lidt arbejde og lidt familie, lidt, for det er også sådan, at jeg er arbejdsdagen, så det der med bare at sige, nu lukker jeg ned, og nu kører jeg all familie, det synes jeg er en særlig god idé. Men allerede i næste uge er jeg tilbage med endnu et kaffemøde, for vi skal ligesom have arbejdet videre med alle de svar, I gav i sidste uge omkring det her med forskellen på, hvordan vi kan have så meget god uddannelse, og det her med, at medarbejderne vægter det som dårlig uddannelse. Og det glæder mig meget til, at I har været sindssygt gode til at svare, og jeg er dybt taknemmelig over, at I har givet så mange svar, og så dybtgående svar, for de fylder sindssygt, synes jeg, meget det, I har skrevet, og det er jeg topglad for. Men den her uge, der tager jeg den 100% med familien, og det glæder jeg mig helt vildt over. Jeg har dog nogle smagsprøver med hjem herovre fra til jer, også noget omkring om noget som Abercrombie & Fitch er gået fuldstændig bag om dansen, og jeg har nogle gode tanker med hjem herovre fra, som jeg glæder til at dele med jer. Men den her uge, der er det samme med børnene. Så indtil vi ses igen, så håber jeg, at du passer rigtig godt på dig selv og de mennesker, du har omkring dig, fordi det giver bare så god mening. Og en sidste ting. Når du nu går på ferie, så husk at være på ferie med din familie, fordi jeg fortjente det. Og skal du lige lave en lille sidespringshandling en gang imellem, en overspringshandling, så er det jo fordi, at du lige skal se kaffemødet. Vi ses.